Denne video vil vise, hvordan man bruger appen AppWriter Pocket, så man kan få hjælp til for eksempel at skrive en sms, mails osv. Jeg går ind i den AppWriter Pocket, jeg har installeret, og den ligger her på min telefon. I forrige video så vi, hvordan vi lavede de rigtige indstillinger, og her vil jeg vise, hvordan man så bruger appen. Jeg trykker på denne her, der hedder Untitled, og jeg kommer nu ind og kan skrive en besked. Jeg vil skrive en sms. Og som det ses, kommer der ordforslag hernede, og jeg kan trykke på pilen her og få lyd på. Og den siger hej. Det er lidt svært at høre her. Jeg har nu skrevet en sætning, og jeg kan få den læst højt. Det gør jeg ved at trykke heroppe på play-knappen. Sådan. Det lyder meget rigtigt, og jeg kan nu sende den som en sms ved at trykke på denne her pil. Og jeg får nu mulighed for at sende det som en mail, som en sms eller lægge det op på Facebook. Jeg vælger at trykke det som trykke på den, der hedder send sms. Nu er teksten kopieret over i mit sms-program, og det eneste jeg mangler nu er at trykke det telefonnummer ind, jeg skal sende til. Og jeg vil nu taste det telefonnummer, jeg vil sende til. Og beskeden er nu sendt. Og jeg er nu tilbage til AppWriter, og jeg kan slette den besked, som jeg har lavet her. Og starte på en ny, hvis jeg har lyst til det. Jeg håber, det har været en hjælp at se denne video.